man har det ikke morsomt. Nej, i hvert fald ikke mere. Jeg, som holder mist, er idyl. Jeg sidder på et posthus i ved med alt det der. Sidder der og slider mig op for alle andres skyld. Man sidder der og ekspederer og snakker med sig selv. En postanvisning, 14 kroner, værsgo, tak, farvel. Så kommer der en ny ind. Hvorfor skal folk dog altid komme ind? Hvis bare så ham den nye skulle have noget, som man kunne finde. Man siger jo, nå, det vil skuffen helt forneden bagerst ende. Det er ligesom, der er lagt bly ind. Værsgo, selv tak, det er godt, ja, bare forsvind. Man er så træt, når det bliver fredag, så man fryser. Så er det lørdag, den næste dag. Så tegner livet sig en lille smule lyser. Og så om søndagen kan man endelig slappe sådan lidt af. Men søndag, det er den overhovedet ikke egnet til. For så tænker man på mandagen, og lige så snart man tænker det. Man nærmest næsten gyser. Så den er der heller ikke meget ved. Man savner sådan lidt hygge, privat i ved, jo. En, der sætter tøflerne frem. Så søger man sin lykke, et ægteskabsbyrå. Damen siger, jeg tror nok, jeg har lige noget for dem. Man sidder der, det er jo dog en fremmed situation. Så kommer damen ind igen i selskab med en person. Så bliver man præsenteret, og så går hende ud, der har kontoret. Man smiler til den anden, for ikke at virke som en sten, og skotter sådan forsigtigt langsomt ned til hendes ben. Jamen tænk at få serveret sådan et syn hver dag ved morgenbordet. Man prøver først forgæves at forsvinde. Men det er umuligt. Hun følger med. Hun har bestilt et bord og café i de grønne linde. En lille krog, hvor man kan sidde sådan og drikke te i fred. Så ligesom at man sidder der ved teen uden et ord, så siger hun pludselig, hvad er det? Der sidder jo min mor. Man raber rundt i blinde. Det var på kongens fødselsdag i fjor. Man sover også dårligt. Sæt nu, de sender svar på selvangivelsen. Man skrev. Man tog for store chancer den 30. januar. De skal så man nok finde ud af at sende mig et brev. Man sidder der om morgenen og midt i morgentæen. Så pludselig siger det klask derude i sprækken i entréen. Der var den. Skønt, hvem ved det? Det kan jo også være noget andet noget. Nå ja, man må vel gå derud. Man kan vel ikke blive fri. Der ligger det på gulvet, det med vinduesrude i. Nej, man vil ikke se det ind under tæppet. Ikke tænke på det. Man trænger til at dulmes lidt og snakke med nogen. Bare høre en stemme. Et enkelt ord. Men der er en time til hun kommer, morgenkonen. Så bare for den klokken da. Hvad er det? Nå, man må vel hellere ud igen og hive brevet frem. Åh nej, gudskelov. Det var alligevel ikke fra dem. De har lukket telefonen. Det var sidste frist i forgårs kl. 5.